læse en stor høj bygning her. Det er så vildt. Vi står lige her i London. Og de røde busser er simpelthen kendetegnet på London. Og nu prøver vi at finde Tower Bridge. Thomas, han prøver lige at tage et billede af den der super høje bygning, vi er så fascineret af. Men vi har lidt modlys, så jeg ved ikke, hvor godt det bliver, Thomas. Men den er meget fascinerende. Vi skal hen og finde London Bridge, så vi skal nok den der vej, tror jeg. Står vi her ved London Bridge, og der er så smukt. Thomas står også og tager billeder. Virkelig, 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 virkelig smukt. Du kan lige fortælle, hvad det er for en bro, der er derovre, Thomas? Der, Tower Bridge. Den der bro derovre, den skal vi over på. Det er den, der er berømt i alle filmene. Ja. Ja. Så der er Tower of London derovre. Det er der, vi skal over. Det er der, vi skal over. Ja. Gamle slot derovre. Ja. Ej, hvad der smukt. Vi er også heldige med vejret. Jeg ved godt, vi er ved at sige det med vejret, men vi er bare så heldige. Og jeg er begyndt at trække lidt i land. Måske kan det sagtens lade sig gøre at tage til London med Stine og Marie og Sofia, som vi faktisk skal love dem. Jeg tror bare, det handler om at bo tættere. Hotellet skal ligge tættere på lufthavnen, end da vi landede i går og skulle bruge flere timer på at finde frem til vores hotel. Det var rigtig hårdt. Jeg tror, hvis man bor tæt på, hvor man lander, så... Og når man så også kommer ud fra hotellet, så er der faktisk ret frit luft. Man er ikke så mas blandt mange mennesker, som jeg troede, man ville være. Så jeg bliver faktisk mere og mere falsk i London. Ja. Hvad med dig? Jo, helt sikkert. Bliver du også mere og mere falsk? Ja, jeg synes, det har sin charme. Jeg tror lige, jeg optager herhenne, hvad der står herovre. London Bridge. Nå, så vi kommer herned på trappen, som fører hen til den berømte bro derovre. Du har også det der høje. Nå ja, var det det, vi prøvede at tage billeder af hele tiden? Ja. Ej, en smuk dag, skat. Det er sådan en smuk dag her i London. I love it. Hvad er det? Det har jeg ikke engang set. Nå, der er jeg. Jeg kigger mere på den der rundfart både dernede. Så man også kan... Den har vi prøvet en gang, vi var i Frankrig, sådan en... Det er også mange af de der busser, hvor man kan sejle rundt og prøve dem. De der turistbusser, hvor de så forklarer, hvor man er henne og om seværdighederne. Og... Så fandt vi Tower of London, ikke skat? Det var det her, som var med i vores rejse. Det inkluderede vores rejse, det her. Jeg ved ikke, om der er sådan noget som kronjuvelerne derinde, eller hvad? Så det glæder vi os rigtig meget til at komme ind og se. Så vi har set rigtig mange ting indtil videre. Du kan ramse op, Thomas. Åh, det er kommet på en anden video. Okay. Vi har set en masse ting. Ja. Så står vi lige her og skal til at have softrejs. Thank you. Og lækkert. Skulle du ikke have? Jeg bestilte to. Nå, det var godt. Ser den lækker ud. Først måtte vi jo bare bestille en til, tænker jeg, hvis jeg havde sagt forkert. Her står sådan et fish and chips. Thank you so much. Hvor lækker det er. Nå, og nu har jeg lige hentet vores billetter. Man skulle bare lige have billetter for at komme ind. Altså, de hører jo med i vores rejse, men vi skulle lige vise et bevis på, det hedder det. Og jeg elsker jo soft ice. Chokolade. Ja, det er så lækkert. Ja, det er godt. Og jeg har simpelthen måtte tage min sweaters af. Jeg har sweaters enormt, da jeg tror, der er 20 grader her i London. Så jeg render næsten af flash i mine bryster her, men sådan er det. Det er skønt. Ja, dog. Ja, dog. Ja. Er en top på. Skal vi gå ned dernede af? Jeg tror godt, man må gå ind med is. Det er så godt, man må. Det er simpelthen fantastisk. I love London. Thomas har lige sagt, det kunne være, at vi så et fly. Thomas, du kan ikke se det. Hvor er det her? Jeg kan slet ikke se det. Ej. Jeg har lige for øje på flyet, og så vil jeg lige nu optage det. Åh, ja, det er.
Ej, det ved jeg ikke, om man kan se. Nå, det var et meget stort fly. Men hvad må der er den store glaskuppel dernede? Må vi lige finde ud af. Tower Bridge ligger lige bagved der. Nå, vi skal ind nu i Tower of London og kigge. Bare se, jeg har allerede lært til engelsk. Jeg har lært at sige alle ting. Det tog også en tid. Hvad siger du? Det er kort med. Super! Nu skal vi se en gang. Vi må stå... Kronjuvelen ligger herinde. Nej, vi må stå her stadig. Jo. Jo. Nu går vi ind. Nu går vi ind. Ja. Nå, politibil derhenne, Thomas. Jeg skal love for, at sikkerheden er i orden. De tog også min taske og skulle undersøge min taske, inden vi fik lov at gå ind. De går meget op i, at sikkerheden er i orden, og det synes jeg bare er fint. Nå, skat, kan vi gå ind? Ja, kan. Så går vi ind i den her gamle, gamle bygning. Tower of London. Der er godt nok også nogle gamle porte her. Ej, ja, det kan jeg godt se. Ej, hvor sjovt. Nå, lad os gå ind og kigge. Lad os gå på opdagelse. Hvad står der, skal jeg? Der står det noget, der forbinder tårnet til Themsen. Mm. 1350 står der, skal jeg? Åh, hvis det passer, så er det godt nok gammelt. Det ligner altså Harry Potter-husene næsten. Jeg tror, det er noget... Jo. Det er sådan lidt... Vi kunne også godt følge med rundt med, eller følge med en guide, så kan vi bedre lytte. Bare se, der var en klokken 12. Hvad er klokken? Det var måske hyggeligt at følge rundt med en guide. Det er om 10 minutter. Ja, skal vi ikke det? Jeg tror, jeg vil få mere ud af. Ja. Men jeg selv går rundt. Ja. Altså, ikke kan være. Han er så sjov, ham på Skype. Ja. Right, okay. 100 of those 600 years, this is where all of the coins of this realm would have been designed and minted. And staying on that subject, first door there on the left, a big black open doorway, that is still known as number 2, Mint Street. Nowadays, a home to a lovely little display about the Royal Mint. But back in the day, this would have been a home to a very important chap, the master of the Mint. Incidentally, living back there, as I said, master back in the day, for over 30 years, Sir Isaac Newton. Right? Sir Isaac Newton? Yeah. The inventor of gravity, that one. I say, keep coming around, folks. Squeeze in, squeeze in. Closer. Too close. Right, okay, ladies and gentlemen, we're now stood on Water Lane in front of what I reckon has got to be surely the most infamous gate on the planet. There it is, the Traitor's Gate. Traitor's Gate, actually a nickname, for initially this infamous entrance to the tower was formerly known as the Watergate. Anybody here from the United States? Yes. Sensing I'm somewhat outnumbered, I'm going to stay away from the rest of that. It was known as the Watergate, however, and everything for a reason, because back in the day, old Father Thames there, the river would have been a quicker, safer mode of transport. So it is up and down the river, through these gates, stores, provisions brought into the palace, actually making that the Trader's Gate. A little bit of a historic play on words there, because as we are now all aware, quite a handy little entrance for enemies of the state, better known as traitors. There you have it, the reason for the infamous nickname. Four queens of England brought through those gates as enemies of England. Queen Anne Boleyn, Queen Catherine Howard, Lady Jane Grey, and the young Princess Elizabeth. And of those four, three of them remain here. I'll show you their last stop at our last stop. Before that, however, you've probably seen the sign already above the arch, St. Thomas Tower, named after St. Thomas of Becket. You may have heard of him, Archbishop of Canterbury, way, way back during the reign of Henry II. A little bit misleading, though, because your maps, your audio stuff is probably going to refer to this area as the Medieval Palace. Well, the palace actually incorporates
St. Thomas Tower, the Salvings Bridge here, and the Wakefield Tower here to your rear left. And you can get in all three of those later on, getting onto the outer walls by the steps there to your right. You've got the steps through a door at the top. Ingenious. Wow, det var også flot. Ja. Nå, vi lige på vej efter vores guide. Han gik herop. Det er som sagt stadigvæk Tower of London. Var vi ved at høre det her historie. Det er altså meget interessant. Og jeg er rigtig glad for, at vi tog en guide. Er du ikke, Thomas? Jo. Det er svært at gå rundt selv og... Det er svært at få nogle facts. Ja. Historie. Prøv at se det guldur helt derop. Ja, ja. Og han er altså meget underholdende, vores guide. Jeg er sikker på, at han er skuespiller. Altså, han er rigtig, rigtig underholdende. Hvis man altså forstår engelsk. Det var det, jeg gjorde. Kom, vi er altså lidt langt væk fra ham. Ja. Det er den der bro bag, den skal vi også se bagefter.